Hej, det er Oliver 12.0, eller det er Minecraft 12.01, og ja, vi skal starte på en Let's Play i en multiplayer server, og ja, og min ven er også med her. Det er mig. Ja, godt. Det er hernede, vi skal lave vores hus. Og ja, vi må nok kunne høre lidt ekko på, min ven kan nok høre lidt ekko, men det skal I tage af. Vi har kun opdaget her indtil videre, og ja, jeg er i gang med at uploade en video. Og vi har tænkt os at lave, jeg har tænkt mig at lave en video hver dag, eller sådan noget i den stil. Og jeg vil lave forskellige spil. Det her det er bare starten på Minecraft. Og ja. Okay. Hvad vil du sige, Kasper? Ikke noget. Okay. Gratis pickaxe til alle. Jeg vil hellere have træøkse. Ja, det laver jeg til dig. Ja. Jeg crafter løs. Nå. Ja. Men jeg er stadig nybegynder. Ja. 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 Hvad? Jeg er lige hernede. Ja, der. Måske skulle vi grave os ind nu. Det kan du begynde på. Bare lige... vi skulle grave os ind her. Så skulle vi ned, ikke? Ja. Er det ikke ved at blive nat nu? Det bliver nat. Jo, jeg vil. Derfor. Jeg laver lige sådan en trappekæde her, og jeg slukker videoen imens det er nat. Eller jeg pauser den. Ja, Fordi I ikke hører vores skrig og rædsler, når vi bliver slået ihjel af monstrene. Ja, det gør vi sikkert. Vi er så døde. Yeah. Kom dog herned. Nej, jeg Vil du overleve? Survive the first day. Ja, jeg er i gang med at lave en blokke her. Der er stadig ikke på dag. Du skal ikke... Nej, Kasper, jeg er i gang med at lave tag her. Nå, undskyld. Hurtigt. Mit pills here. Need a teleporter here. Mit pills here. Ja. Så... Han har fået Team Fortress på hjernen. Nej, det havde bare lyst til at sige det. Ja, måske skal vi finde noget kul. Nej, vi skal have noget lys, Kasper. Vi skal have noget lys. Ja, og kul. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan overhovedet ikke se noget. Nej, det kan jeg heller ikke. Vi dør alle sammen. Nå, jeg pauser den. Ses. Ja, jeg skal lige huske, hvordan det er. Nå, ja. Vi ses. Ja, hej. Hej. Sådan der. Det var da meget. Hey, den filmer stadig. Den gider ikke at stoppe. Stop filmning. Pause. Det er F3, din nar. F3. Ja, hej igen. Super. Vi overlevede natten. Men til gengæld har vi så ikke nogen medpoint. Jeg har i hvert fald ikke, men jeg overlever det. Ja, jeg spiste noget fårikød. Ja, det var rigtigt. Hey, der er dansker inde på den her server. Nå. Jeg kan ikke finde vores hus, og Kasper er også farvet vild. Og jeg blev en kæmpe. Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg har fået vild. Jeg går bare en eller anden vej. Kasper, vi finder aldrig hjem. Jeg har ikke engang set en eneste gris. Men vi har dræbt en enderman. Ja, vi har dræbt 2 endermænd, men vi har også 2 perler. Ja, 2 endermænd. Hey, jeg har fundet nogle får. Jeg drikker dem lige, så kan vi få noget uld. Ja, jeg har synes, vi kan lave til. Er der nogle forskere her? De ved ikke, de bliver optaget. Nej, jeg har ikke med det der kød tilbage. Fuck, jeg er død. Nej, du dør ikke, bare rolig. Man har bare meget lidt OP og sådan.
Jeg har meget lidt HP. Jeg er lige på grænsen. Nå, så der er ikke noget galt her. Nå, fortsæt. Kan man TP? Nej, det tror jeg ikke. Jeg prøver godt. Hey, skal vi se, om vi kan tage godt nok på? Ja, Den godt klarer ikke. den. Skråstrej godt. Kan man det? Vent nu lige lidt. Jeg sætter lige noget. Ej. Fake Minecraft Fresh. Undskyld YouTube, men... Hans Minecraft Crash er jeg til. Det er et lille problem, han skal få tjekket. Som alle har sagt 1 million gange, har sagt til ham, men han gider aldrig høre efter. Nu kan vi se. Redmond virker ikke. Nu er jeg ikke så mange HP. Det var meget flot. Ja, der sker ikke noget, men ja. Jeg fandt det ud af, at der ikke sker noget, når man skriver godt. Måske skal man skrive sit navn også, Kasper. Ja, men jeg tjekker det i hvert fald ikke. Godt, Kasper JV. Skal vi ikke bare skrive sprog? Skråstrøg. S-P-A-W-N. Spawn. Det virker heller ikke. Spawn. Eller andet. Er der overhovedet noget, der virker på den her server? Vi spiller i hvert fald. Ja. Og Kasper, vi har kun... jeg fandt en rød svamp. Jeg fandt endnu en rød svamp. Nu kan vi begge to få en dejlig mad. Ja, okay. Vi kunne mødes i sprogen, men vi har jo ikke noget, der virker her på den her server. Hvor mange er der egentlig online på den her server? Ej, det passer bare ikke, det der. Det passer ikke. Det skal vi skrue ned. Så. Ja, jeg bliver nødt til at skrue ned på videoen, og jeg bruger det til lækker som egentlig beat. Undskyld, jeg siger det. Jeg fik et chok i en anden video, jeg lavede, og på grund af der kom noget musik ind, så jeg blev nødt til at skrue ned. Jeg kan gå over til søgsmål og bare høre nogle engelsk-sang. Jeg får godt nok et chok, når man ikke aner, hvad der sker. Hvis I har prøvet noget dumt som det her, så skriv det altså lige til os. Hvad gør man? Hvad gør man i dum situation? Og så kan I give gode råd. Men dem der ser os, vi regner altså ikke med at blive sat i kendt. Det er bare sådan for sjov. Og brugerne, jeg har prøvet at lave videoer i flere milliarder år. Hvad glod du på? Hey, der er en, der står i lag her. Så, det kommer også med på videoen. Ja. Nice. Okay, der var lige Minecraft Crash igen. Wow. Det passer. Jeg tror, det var en ny rekord. Nå, der er også noget level, der crasher. Nå, så er de billeder af ham her. Ja. Lag! Nå, fuck. Jeg kan ikke gøre en skid. Nå, der var den. Jeg ved. Og han står stadig i lag. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg ved heller ikke, hvor jeg er. Jeg ved bare, jeg er inde oppe. Og jeg har fundet det der... Ja, jeg ved godt nogenlunde. Jeg har fundet vores hjem, Det er jeg ikke. Og jeg har også fundet noget fordøjet kød. Er jeg i lag, eller hvad? Nå, der er kommet. Skal jeg spise det? Det ved jeg ikke, men jeg ved i hvert fald, jeg har 2 HP. Og jeg har 3 stykker ud kun, desværre. Ja, 3 stykker ud, godt. 4 stykker ud. Jeg har også 3. Jeg har 3 stykker ud. Nå, jeg har fundet hjem, så jeg crafter lige en seng i hvert fald. En seng. Og Kasper, du har glemt at lukke døren efter dig. Ja. Hallo, jeg følte i deres tog. Nå ja. Det glemmer jeg jo. Jeg skal bare lige sige, at vi pisser altid hinanden af. Ja. Det Kasper. Når kisten gør heller ikke ud. Hvad sker der for den her server? Den crasher hele tiden. Nå, ja.
Kasper, det er Mik.